Hej, jeg vil så gerne, jeg lægger ud med emneopgaven statistik, som er lavet af Kasper, Frederik og Jonas. Først så vil vi gennemgå, eller vil jeg gennemgå et eksempel i permutationer og kombinationer. Og definitionen på kombinationer, det er så, hvis vi har den her mængde, som vi kan se her. Mængden er A, 1, 2, 3, 4, 5. Og så vi laver en trækombination, hvilket sige, der må være 3 tal. Rækkefølgen er lige meget, men tallet må kun bruges en gang i kombinationen. Så får vi de her 10 kombinationer, som I kan se her. 10 forskellige delmængder af 5-mængden. Og det vil egentlig sige, at vi har, som vi kan se, så har vi 1, 2, 3 og så videre, hvor vi får brugt alle tallene i de forskellige delmængder. Yes. Den kortere og mere faglige definition, det er lad A være en n-mængde, det vil sige en mængde med n elementer, og lad R være et helt tal, så R større end 0 og mindre end eller lige med n. En R-kombination på A er da en delmængde af A indeholdende R-elementer. Definitionen på permutationer. Permutationer er egentlig lige med en antal rækkefølger, som mængden kan opskrives på. Eksempel så har vi en mængde på 5, ligesom før, hvor vi så kan skrive op her 5 gange 5 minus 1 gange 5 minus 2 og så videre. Det kan vi skrive, fordi i den første der kan være 5, eller på den første plads kan være 5, så kan der være 4 og 3 og så helt ned til 1. Og så finder man ud af, at der er 120 mulige permutationer. Det kan dog også, i stedet for at skrive det lange her, 5 gange 5 minus 1 og så videre, kan man skrive 5 udråbstegn. Den faglige definition lyder sådan her. Lad A være en n-mængde, det vil sige en mængde med n elementer, og lad R være et helt tal, så R større eller lige med 0 og mindre eller lige med n. En R-permutation på A er en delmængde af A med R-elementer, der står i en bestemt rækkefølge. Vi bruger en 5-mængde med 1, 2, 3, 4, 5, som vi ved fra før ved definition 3, med uafhængige hændelser. Antallet af træpermutationer, det vil sige antallet af delmængder med 3 elementer opskrevet i en bestemt rækkefølge, kan udregnes sådan her. Vi kan dog også regne ud ved at sige, at på den første plads, kan vi indsætte 5 tal, og på den anden plads kan vi så indsætte 4 tal, og på på den tredje plads, der kan vi indsætte 3 tal, eftersom at der bliver brugt en per plads. Så det kan opskrives sådan her. Herefter så forlænger jeg med gange 2, eller 2 gange 1, hvilket I kan se her. Derefter bruger vi definitionen 4, som siger 3 gange 2 gange 1 lige med 3 udråbstegn. Og det har vi så brugt for oven og for neden, så der kan stå 5 udråbstegn og 2 udråbstegn. Herefter så indsætter vi parentes 5 minus 3 i stedet for 2 udråbstegn for neden. Det kan vi godt tillade os af, eftersom at det jo stadig giver 2 parentesen.
Nu sætter vi så de to udtryk p parentes 5,3 parentes slut lige med hinanden. Sådan der. Herefter divideres med 3 udråbstegn på begge sider. Hvilket giver k parentes 5,3 lige med udråbstegn, 5 udråbstegn divideret med 3 udråbstegn parentes 5 minus 3 parentes slut udråbstegn. Jeg beklager, at jeg ikke lige har fået med på PowerPoint, men det har jeg åbenbart glemt. Så hvis vi erstatter 5 med n og 3 med r, fremkommer et par formler, som udtrykker p parentes n, r parentes og k parentes n, r i generelle tilfælde. Nu vil jeg så fortælle lidt om binomialfordeling, hvad det er og hvordan det fungerer, eller hvordan det virker. Først og fremmest så er definitionen. Vi ved, at for en binomialfordeling skal gælde, skal n antal forsøg omfatte 2 mulige udfald i hvert forsøg, succes eller fiasko. Sandsynligheden for at få fiasko eller succes er altid den samme og betegnes som p. Udfaldet i de enkelte forsøg er uafhængige af hinanden. Hvilket skrives kort som ryk lidt herned, som det hernede. Yes. Nu vil vi så bruge sætning 1, hvor vi får at vide, hvor vi får det her at vide. Så kan vi så skrive, at n det er lige med 10 og p det er lige med 0,4. Så kan vi sætte de forskellige tal ind her i den opgivende sætning, sætning 1, og r, det får vi så at vide, det er 7, og 10 ind på n'es plads, og p eller 0,4 ind på p's plads. Så kommer vi frem til 4,2%, hvilket vil sige, at der er 4,2% chance for, at der er 7 eller flere successer. Det her, det kan dog også regnes ud i GeoGebra ved hjælp af sandsynlighedslommeregner, som jeg lige vil vise her. Du går ind i GeoGebra selvfølgelig, så vis vælger sandsynlighedslommeregner. Så vælger du binomial, og så sætter vi det opgivende n og p ind, som er 10 og 0,4. Og det skal selvfølgelig huske, at det skal være punktum og ikke komma, for ellers så virker det ikke. Så kan vi så se herude, eller vi kan lige gøre sådan her. Sådan her. Men så kan vi så se, aflæse her, at hvis 7 succeser eller flere, er der en, eller hvis 7, for at få 7 succeser, det er kun 7 succeser, der er der en chance på 4,2%. Der kan vi også ved at gøre sådan her. Eventuelt sætte den på, hvad kan det være, hvis vi sætter den på 3, nej, 5, det er ikke 53, men 5, så kan vi, jeg vender det helt forkert lige nu, 4, her, så kan vi, nu, hvis her, det er så
ved 4 succeser eller mindre, der er en chance på 63%. Og det gør det ved at lægge alt det her sammen. Så sådan kan man regne det ud i GeoGebra også ved hjælp af sandsynlighedslimregner. Binomialfordelingen sætning 2 siger lidt om, hvordan man kan regne middelværdien og variansen, hvor man får opgivet de her to formler. Det kan så aflæses ind i sandsynlighedslimregner. Hvis vi tager samme eksempel fra før, så har vi puttet n og pn, og så får vi her de to forskellige. Middelværdien står her, som er lige med 4, og variansen står her, som er 1,5492. Så sådan, og det er bare ved at indtaste de informationer ligesom før. Ellers så kan vi putte de opgivende tal ind, som vi har fået, så n putter vi ind på, eller 10 putter vi ind på n'es plads, og 0,4 ind på p's plads. Og så finder vi ud af, at middelværdien er 4, og variansen den bliver 1,5492, hvilket var heldigt, da det også var det vi fik i GeoGebra.